Stofmisbrug i Danmark. Der er 27.000 misbrugere i Danmark. 175 af dem dør årligt, og 4.000 af dem bliver indlagt med psykiske sygdomme. Tag en pille eller en streg og bliv glad. Det lyder nemt, ikke? Men der er en bagside med det. For alting har to sider. Ved du overhovedet, hvilke konsekvenser der har for din krop og for din hjerne? Alle dine indre organer bliver skadet. Din hjerne bliver også skadet. Du bliver afhængig, for når du først har mærket susen, glemmer du det aldrig igen. Du vil have mere. Du vil prøve det igen. Du starter snart et misbrug. Du skal have mere og mere end et stof, indtil det